Nej, den skal jeg lige have en gang til. Hvad sagde du der? Ytringsfriheden under pres. Jeg kan ikke bare sige, om hvad ud af det her konsekvenser. I dag, der kan man ikke bare sige, hvad man vil, uden at have konsekvenser. Præcis. Der bliver jeg! Hvordan kommunikerer får? Det ved jeg ikke. Via mails. Det er jo ikke sjovt. Hvad gør Spider-Man, efter han har drukket sin kaffe? Han æder koppen. Det skal vi se. Så er det Astrid Olsen-pigen, tror jeg nok. Som jo, ja, jeg ved godt, de kommer op på en video lidt. Men jeg har forsket lidt. Astrid Olsen, som laver sådan nogle videoer, hvor hun sidder og laver sin dag i outfit. Helt stille, uden at sige noget. Sådan noget Chaplin-halløj, hvor hun sidder i morgenkåbe og drikker kaffe. Det er jo ikke sådan noget, vi gider at se på. Det er sgu da derfor, vi står op og skrider, inden I vågner. Men så jeg en, hun har også lavet en video, hvor hun snakkede. Og der kunne jeg så pludselig forstå, hvorfor hun plejer at holde kæft. De hedder med drøje at komme igennem med. Det var sådan et køkkenhaul, mand, hvor hun sad og pakkede ud. Se, jeg har købt en stekkniv. Den har jeg tænkt mig at bruge til tomater. Og så har jeg købt den med en magnet, og der har jeg tænkt mig, at stekkniven skal hænge. Og pludselig så begyndte hun at sidde og bøvse. Det kunne jeg klippet ud, men det beholdt hun. Jeg sad og skulle småbøvse lidt. Og det var faktisk det bedste ved videoen. Jeg tænker, tøspigen, mand, lav et haul i en pornobutik, og så lad os se dig prøve hele lortet. Så må du gerne bøvse imens, mand. Det skal vi se.